Hej. Nu skal I se og lære, hvordan man kan beregne linjestykke C, når man kender en af de to kateter, linjestykke A og linjestykke B, samt vinkel A. Vi starter med at kigge på de tre formler for sinus, cosinus og tangens. Når det er linjestykke C, vi skal bruge, kigger vi på formlerne og ser, hvor C indgår. Og det gør det i sinus, og det gør det i cosinus. Det er altså de to formler, vi skal have fat på. For at kunne beregne linjestykke C, er vi nødt til at isolere C på den ene side af lighedstegnet. Der får vi altså, at C er lig med linjestykke A, divideret med sinus til vinkel A, og C er lig med linjestykke B divideret med cosinus til vinkel A. Vi kender her linjestykke B, så vi starter derfor med cosinusformlen. Her er, når vi bruger cosinus til vinkel A, så hedder det C er lig med linjestykke B, der er 4. Og det dividerer vi med cosinus til vinkel A, der her er 36,87 grader. Jeg bruger GeoGebra, men man kan også taste det ind på sin lommeregner. Husk, hvis du også bruger GeoGebra, så husk at komma skal skrives som et punktum. Trykker Enter og får resultatet 5. Her kommer der til at stå D er lig med 5. Det er bare fordi, at GeoGebra altså bruger de numeriske resultater i forhold til alfabetets rækkefølge. Men det er altså linjestykke C, vi har beregnet, og her får vi den til 5. Er det derimod linjestykke A, vi kender? Den kan vi lige få fat på her. Linjestykke A er lig med 3. Ja, så er det jo sinusformen, vi skal have fat på. Og her fandt vi ud af før, at den hedder linjestykke A, som er 3, divideret med sinus til vinkel A, som stadig er 36,87 grader. Trykker Enter og får igen resultatet 5, som jo er helt klart, eftersom det er det samme linjestykke, vi arbejder med. Sådan. Vi har altså nu beregnet linjestykke C med sinus til vinkel A og cosinus til vinkel A, da vi kendte vinkel A og henholdsvis linjestykke B og linjestykke C. Det var alt for nu. Tak fordi I så med.